Jeg møder ind kl. 8:30, og så spiser jeg noget morgenmad herude i klubben. Og så kl. 10 så træner vi. Og så hvis vi er rigtig heldige, så træner vi kun én gang. Og så spiser vi noget frokost kl. 12:30, og så tager jeg hjem og slapper af. Så er jeg klar til næste dag. Hvis du dyrker motion ud over træning sammen med dine andre holdspillere, hvad dyrker du så? Det er ikke så tit, vi får lov til at gøre det. Der er det, hvis vi bliver skadet i en anden sportsgren, så får vi utroligt store problemer ude i klubben. Så det er faktisk ikke tilladt for os at gøre det. Hvad så, hvis skal du have hvad får, hvordan skal jeg forklare det? Hvis du, hvordan fanden skal jeg, Skal I stå på din papir? Ja. Er der sådan et fast tidspunkt, du skal sove på, når det er op til en kamp? Nej, der er ikke faste tidspunkter, men jeg skal i hvert fald have de klassiske 8 timer. Det er et minimum. Hvad så, spiser du noget, når det er lige op til en kamp? Ja, det er faktisk det vigtigste, det er faktisk, hvad man spiser dagen før. Der skal man sørge for, at man får en god omgang proteiner og kulhydrater, så man har lidt energi at tage af. Og så på selve kampdagen, der er det lidt forskelligt fra spiller til spiller, om man helst vil føle sig lidt let, eller om man gerne vil føle sig lidt tung, så man har noget i maven. Så det er lidt forskelligt. Ja. Altså, må man godt ryge, eller spise usundt, eller drikke sammen? Altså, det er selvfølgelig ikke så sundt for ens krop at gøre det, og ens kondition. Jeg vil sige, det var mere i gamle dage, at fodboldspillerne røg på Amerika for eksempel, og hvor de kunne holde til det. I dag er fodbold blevet meget mere fysisk, så jeg tror faktisk ikke rigtigt, at man kan holde til at ryge og drikke, og så spille fodbold på samme tid. Hvis du ikke har valgt fodbold som din karriere, hvad har du så været? Jeg tror, jeg har været inden for militæret.